Hej, jeg hedder Tanja, og i dag skal jeg vise jer, hvordan man laver romkugler. I skal bruge noget havregryn her. Og så skal I have noget fløde. Og noget smør. Og så er det vigtigt, at I også har noget flormelis. Og noget kakaopulver. Og noget kokos. Vi starter med havregrynen, og der skal vi bruge 500 gram havregryn. Jo. Så skal vi have 150 gram smør. Og det skal så blandes med havregrynen. Og smøren må godt være en lille smule blød. Det er vigtigt, at I får alt havregrynen æltet ind i smøren. Så når jeg har gjort det, du gerne til sådan her ud. Og så tager jeg jeres flormelis. Der er cirka 500 gram. Og det blander I så sammen med. Så når jeg blander det godt sammen, så skal vi have noget rom aroma. Og det er sådan smager behag, hvor meget man vil have i, det bestemmer I selv. Jeg har taget sådan en halv en her i. Og så skal vi have noget rigtig rom. Og så vil jeg proppe fløden i lidt efter lidt. Og der skal cirka 1-1,5 kop i. Så rører man bare rundt, indtil det til sidst kommer til at ligne lidt havregrød. Så putter jeg noget kakao i, og det er ikke alt kakaoen, der skal i. Det er smag og behag, det skal man smage sig til bagefter. Men nu kan jeg da starte med at putte noget i. Så når man er lidt godt rundt, så kommer det til at se sådan her. Nå, vil jeg lige smage på den. Den smager godt. Der mangler bare lidt mere rom i. Nu skal det her sådan set i køleskabet. Det skal det, fordi ellers så bliver kuglerne, de bliver svære at trille. Jeg lavede jo også nogle tidligere i dag. Eller var det i går. Så det her, det bliver det færdige resultat. Og Christina? Ja? Jeg synes da bare, du skal have lov til at smage. Nu tak. Ja, det er i hvert fald romkugler. Ja, ikke? Jo. Det synes jeg. Så jeg synes bare, jeg skal komme i gang derude. Og som sagt, er det til børn. Så vil jeg nok lige undgå rom, og så putte kun roma i til de voksne. Husk at spare på rom. Hvad siger du? Skal vi spise resten og tage i byen? Ja, det synes jeg lidt. Jamen, det synes jeg da også. Jeg tror, hvad siger jeg det? Det kan være, han vil med. Ja, den tror jeg nemlig også. Ja, det var da sjovt. Ja. Så skal vi prøve? Ja. Jeg skal også lige have rommet.